Yes, bloggen. Så står jeg endnu en gang her med Dorte Joy Jul. Og hun går op i folks adfærd. Og adfærd, jamen altså, det kan vi jo alle sammen forholde os til. For vi ved jo godt, hvordan at, vi reagerer på nogle ting. Og nogle gange, så ved vi faktisk ikke, hvordan vi reagerer på nogle ting. Og Dorte, det der med adfærd, det er jo noget kompliceret noget, er det ikke det? Jo. Ja. Altså, for eksempel folk, der bliver presset. De bliver jo ofte ja, lidt hurtigere i replikken, når de bliver lidt sure måske, og ja, altså aggressiv kan de også blive. Man kan jo se det ude i trafikken for eksempel, hvis at, selvom det er bare nogle små ting i trafikken, så kan folk jo tænde fuldstændig af, og ligefrem komme op og slås og alt muligt. Og det er jo sådan set ikke fordi, at det er noget særligt i den situation, men det er jo nok noget andet, der ligger til grund for det, ikke? Jo, for det første vil jeg sige, at det er noget, man oplever en del. Også i ledelse, fordi okay. Rigtig mange mennesker, når de bliver presset på deres arbejde, fordi de får flere og flere opgaver, eller de ikke bliver sat ordentligt ind i tingene, eller ikke bliver informeret ordentligt, og, eller spillereglerne ikke passer til deres egne værdier og sådan noget, ja. Så oplever de sig presset, og gør, at de bliver irriteret og frustreret og vrede og sådan noget. Men det, der egentlig er, og det er noget af det, som vi skal til at lære, det er kærlighed. Nå ja. Ved du, hvad kærlighed er? Ja, selvfølgelig. Ja, kærlighed, det er tillid og respekt. Ja. Når vi lever det, så bliver vi selvtillid og selvrespekt, hvor vi hviler i omsorgen for os selv. Okay. Så rykker det. Fordi når vi bliver vred, så er det jo fordi, vi ikke får sagt fra. Vi kender ikke vores egne grænser. Nej, okay. Og hvis vi ikke kender vores egne grænser, hvordan skal vi så kunne omgås andre ved at være ærlige i både over os selv og hinanden? Så man kan roligt sige, at folk, der går skiller hinanden ud og måske rakker ned på andre mennesker, det er jo mange gange dem, der har nogle problemer, ikke? Jo. Ja. Så dem, som måske tror, at de er lidt seje, når de går og gør det, så kunne de lige så godt sætte et skilt på sig selv og sige, jeg har det mega dårligt. Ja. Jeg har en masse problemer. Eller så kan de bare sige, at jeg er måske ikke lige helt så intelligent eller så klog, eller så jeg mangler lige at vide lidt endnu. Og så skal man, de mennesker, som irriterer en mest, dem skal man virkelig holde sig tæt på, fordi det er der, hvor man har mest at lære af. Nå ja, ja. Altså der kan man jo også, altså hvis der er nogen, der er meget besværlige, ved at, og gang på gang, når man møder dem og siger hej, og har du det godt, og smiler til dem, og selvom de måske har blevet sure på en gang, så næste gang man møder dem igen, så starter man bare forfra. Og så til sidst, så kan man faktisk få et godt forhold til den. Det er i hvert fald min erfaring. Ja, det kan man sagtens. Ja, ja. Men hvad er der mere sådan kompliceret ved det her med folks adfærd? Altså, vi reagerer på nogle forskellige måder, og nogle gange så er der faktisk også nogle ting, hvor man siger, men anser ikke, man reagerer på den måde. For eksempel, hvis man kommer ud for en ulykke eller et eller andet, der er det jo mange folk, der siger, nå, men så ved jeg det godt lige, hvad jeg skal gøre, eller ja, men man vil gerne spille den der, nej, men jeg har bare styr på det, selvom der sker noget alvorligt, ikke? Eller jeg skal hjælpe en, eller sådan noget. Men så når man står i situationen, så er det mange gange, så er det ikke altid, at man reagerer, som man håber, man vil. Nej. Nej. Og jeg tror, hvis jeg sådan skal samle op på en god klassiker, som jeg tror rigtig mange mennesker vil kunne genkende til, jeg har ikke oplevet nogen, der ikke kan. Nej. Det er, at vi mennesker ofte tiltrækkes af mennesker, som, altså partner, som er vores modsætning. Ja. Faktisk, hvor vi skal lære af dem. Ja, det er rigtigt. Modsætning mødes, ja. Ja. Og derfor så hjælper det jo ikke, at vi går og bliver sure og irriteret på hinanden. Så der, hvor vi ligesom skal til at lære, det er at vinde. Hvad er det, jeg kan lære af det her? Hvad er det? Og der skal vi til at have et fokus, og vi er nødt til at lære om følelsesintelligens, fordi det er faktisk det fundamentale i vores adfærd. Vi har tre grundfølelser. Når vi handler på dem, skaber vi glæde og joy. Og joy. Og så er der også noget med, at altså 60-80% af folks adfærd, det er faktisk sådan helt pludselig, det opstår. Altså, det er ikke sådan... Det ligger på det ubevidste plan. Ja, ubevidste plan. Ja. Ja. Og det vil sige, at sindets skyggesider er faktisk det, der styrer os mest. Det var ikke så godt. Nej, det er det ikke. Nej. Det er det ikke. Så det dræner også meget på energien, kan man sige. Ja, det gør det faktisk. Meget mere end når det er noget, der er positivt. Ja, men jeg oplever faktisk ikke engang, at vi ved, hvad der er positivt. Fordi vi har to energier at trække på.
den positive eller den negative. Mm. Men det er ikke et spørgsmål om ting er positive eller negative. For alt er stræt emotionelt. Okay. Balancen ligger nemlig i midten. Så vi laver noget, der, altså vi skaber et problem for at lære af det, for ellers så skaber vi det. Nej, okay. Så enkelt er livet jo. Ja. Og det skal vi også huske i parforhold, vi skal huske i børneopdragelse, vi skal huske i politik. Og der er jo også de der mennesker, som hvor man kan sige, at de laver en fejl, de laver en dummer, ikke? Men så går det ikke så lang tid, så gør de det igen. Ja. Det er simpelthen, fordi de ikke har lært af det første gang. Så der er nogen, de skal bare gøre den samme fejl 10 gange, inden de har lært af det. Der er også nogen, der bruger 10 liv på det. Det kan man bare stoppe. Det er bare nogle ting, man ligesom skal lære. Ja. Livet er kun læreprocesser. Der er ikke noget, der er rigtigt eller forkert. Der er ikke noget, der er sund eller usund. Okay. Det handler om læreprocesser. Okay. Ja. Jamen, Dorte, så har vi slået det på plads. Mm. Så nu håber jeg, at folk derude, der kigger på min blog, de bliver meget, meget klogere. Måske lige frem på dem selv også, når man kalder det. Men vi ses jo snart i næste blog. Kan I hygge jer? Hej hej. Hej, hej.